taget et billede, som jeg synes, I skal se. Det er fra en butik i Aarhus, hvor man simpelthen kan gå direkte ind og købe et sæt tøj, så man kommer til at ligne DR's Bonderøven fra top til top. Men hvorfor er det, vi køber tøj og kopierer trends, som vi har set på tv? Det ved du noget om. Du er i Bøjler og Hauge. Velkommen til. Hvorfor er det, at Bonderøvens tøj er blevet trendy? Det er der af flere forskellige grunde. Bonderøven passer ind i en fortælling og nogle ting, som sker omkring os allerede. Der er stor interesse for økologi, for at passe på miljøet, der er interesse for det nordiske køkken og lave tingene selv, maden selv, lave det fra bunden. Og i det hele taget også at være lidt mindre stresset og hektisk, end mange af os egentlig har vores tilværelse. Så det er et tilbud om et andet liv, Morten Korch om igen, men i vores tid. Hvad vil man gerne vise, hvis man går ind og køber sådan et sæt tøj og tager på? Så vil man gerne vise, at man har nærvær, og man magter at skrue ned for tempoet. Man er herre over sit eget liv, og tager stilling til både, hvad man spiser, hvordan man lever, og også, hvordan man behandler miljøet, som jo også er så vigtigt. Men den her bonderøvstrend, som jo altså er adopteret fra tv, det er jo ikke sådan et enkeltstående tilfælde. Det sker jo en gang imellem, at der er et eller andet på tv, som lige pludselig bliver mode, og vi har jo lidt effekter liggende her. Blandt andet Sarah Lund-sweateren, eller en, der ligner. Vi har lige hørt Sofie Gråbøl, nu går forbrydelsen i gang igen. Ja. Hvorfor bliver sådan noget som hendes sweater også lige pludselig et kæmpe hit? Altså det gør den også af flere forskellige årsager. Det er selvfølgelig en dejlig sweater fra håndstrikket fra Færøerne, men det er også Sarah Lunds karakter, man køber ind i. Fordi hvis man ser den kontekst, hun bevæger sig i, hun er et sted, hvor alle bærer uniformer, det er autoriteten,